Karolina, du får simpelthen de smukkeste øjne, når det der lyset fra bålet rammer det her svenske nattehimmel. Gnisterne fra bålet er ligesom de her stjerner i dine øjne. Yes. Har du set en stjerne tæt på? Det er jo bare sådan en sandkugle med store krater i. Sigt mig. Kisser lidt. Frank, det kan jeg lige så godt sige. Du kan godt rykke op i banen, fordi den er hjemme. Altså, du mener, at hun er din pige, eller hvad? Ja, det må jeg skulle sige, Frank. Du har siddet derovre. Altså, du har haft hatten på. Du har ikke fået ét stød ind. Nå. Så godnat, Frank. Tak for i dag.